Så det er den 24. januar. Det er ved at være en af de sidste chancer for at komme på jagt. Jeg har lige den kommende weekend, der har jeg lige en drivjagt med riffel, jeg er inviteret med på, hvor der både er mulighed for dovvildt og kronvildt, råvildt, ræv selvfølgelig. Der er en større rud med døjorte, der kommer ud på markerne her. De er meget aktive om natten, så ja, og jeg kan se, da jeg gik herned, jeg kunne se fod efter døjort mange steder. Så de færdes sig. Men nu har jeg lige nogle timer, hvor jeg kan prøve at se, om det skulle lykkes. Desværre så er det jo sådan, at de store hjorte, dem må vi ikke skyde her i januar. Det er kun december måned, så spidshjorte, dår og kalve er mulighed for. En ræv ville heller ikke være dårligt. Men ja, jeg krydser sgu lidt fingre for, at vi lige den her sidste chance her får dårvildt. Blæser og er hundekoldt den 27. januar, så det er lige ved at være sidste chance, inden jagtsæsonen slutter. Og i dag har jeg været inviteret med på drivjagt her omkring lidt uden for Kolding. Ses Østerskov, Svanemosen, det område her, der er rigtig meget kronvildt og dovvildt. Og der er rigtig mange konsortier, der går sammen med Naturstyrelsen om at drive et stort, stort område af. Jeg startede dagen med at skyde forbi til en ræv. Det er ikke særlig godt. Det er hvad der kan ske. Den kom ud cirka 80 meter fra mig her. Og lige det jeg kan se den, der kommer den faktisk også ud for min færd og stikker af igen. Og der prøver jeg lige at med et hurtigt skud. Men jeg kan se, at jeg skyder lige hen over ryggen på den. Desværre. Og så lidt efter, så går de i gang med at drive af. Der er noget pil ved siden af mig her. Der går de i gang med at drive det af. Og der kommer den samme ræv ud. Men den løber imellem mig og naboposten, så der kan jeg ikke. Der har jeg ikke mulighed for skud, og det har naboposten heller ikke. Plus at den mark om bagved kan jeg ikke skyde på. Jeg kan kun skyde på den mark her. Så kommer der så. Pludselig hører jeg over i skoven over bagved her, der bliver skudt enormt meget. Der kommer rigtig, rigtig mange skud derovre, så jeg er godt klar over, at der er en stor rod, enten kronvildt eller dovvildt. Det kommer så ud på marken bag ved mig, hvor jeg ikke må skyde. Så jeg kan jo bare se, at de løber over til min nabopost. Han får så skudt en af dem. Da han skyder, så vender de heldigvis tilbage, løber bag ved mig igen her.
henne i hjørnet her. Der stiller de sig på den forkerte side af hegnet, så jeg drejer kameraet herom, venter. Og så, gudskelov, så kommer de ud lige kort efter. Men de går meget tæt sammen, så jeg får mulighed for den bæreste. Det er en spidshjort. Der er et par spidshjorte i flokken. Og en del hænder. Og da den bæreste, den skiller sig lige lidt ud, så jeg har lige mulighed for at få et skud til den på, hvad er der her, en 70-80 meter. Ja, noget af stil der. Den falder lige i knaldet. Giver den så et ekstra skud på, for at være sikker, fordi jeg kan se, den ligger lige og rejser hovedet et par gange. Spændende. Nu må vi se, der kan nå at komme mere. Jeg skal sidde her et par timer endnu. I hvert fald halvanden time endnu, til vi slutter. Så nu ser vi. Men der var rigtig godt gang i den. Mega, mega spændende.